Undskyld guys, fordi jeg kom til at stoppe videoen. Det var, ikke med vilje. Ja, jeg kom til at trykke på knappen. Men min grund af, at jeg hele tiden nu, det var for at vise, hvornår jeg filmer til min fan. Så nu finder jeg med til Dir, så han hjælper sådan med at slå mig ihjel, når vi bliver tagget, okay? Sådan, jeg har lige fået en good sæk. Så ja. Grunden til at så tak som I så, det var fordi jeg lige døde af de der ulve. Han har givet den der Dir nok, jeg tager lige den her, det var min bare rolig. Så skal man trykke på E. Det var fordi, at jeg kom til at dø af de der sorte ulve, som man skulle dræbe ham, når man har givet Dir. Men nu vil han i hvert fald hjælpe. Eller ikke helt, der er stadig nogen tilbage. Dem dræber lige, det er rigtig svært at filme, men sorry guys. Men husk at abonnere. Husk at like og subscribe, det vil betyde så meget for mig, så og tryk på klokken, så får jeg besked hver gang, der bliver uploadet en ny video. Nu er det dag 3. Som jeg siger, overspoler ved at gå ud, det fikser jeg lige. Og når der kommer den der video, når man har et eller andet, så skal jeg nok vise det. Nu kommer den her video, som jeg vil vise. Kan I høre det? Ja, det var det. Jeg vil vise, står det her, at Dir vil hjælpe os nu. Og vi skal finde... Nu er jeg i gang med at hugge et træ. Som I kan se. Det var for at vise jer lidt, hvad jeg laver. Fordi I ser det ikke. Her kan man trække. Det er nemlig ikke så meget. Og I ser, nogle af jer, der har spurgt, hvordan man gør det på computer, kan I se F. Ja, og hvis der er nogen, der ønsker, at det her, det er fordi, jeg har 2 computer. Det er min, den her, og så har jeg den her. Det er den her, jeg spiller over. Det er, hvor der står F. Se, så trykker man bare på, min fan kom lige til at tage den med træet. Men så var det sådan, man gjorde. Så ja, nu er jeg på vej hen til kirkegården. Jeg sidder lidt fast. Og så se om der er noget. Det kan være, at Cecilie har fundet noget, hun hedder. Hun allerede har taget det, men det er jo også godt. Men nej, det har hun ikke. Der er en kiste og noget kul og sådan noget. Det åbner lige, og natten kommer nu. Eller hvad man nu skal jeg til at åbne en kiste. Og nu er det nat. Yes, det var den, jeg gerne ville have. Så jeg fik en gul. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg tager den her X, fordi jeg tror, man skal trykke på E. Men prøv at se, når jeg trykker på E. Okay, nu ser jeg mærkeligt. Hvis I vil se en del 2, så skriv det i kommentarer.